Jeg har fået at jeg skal sige noget om, hvad vi laver. Det vil jeg rigtig gerne gøre. Først vil jeg vise jer, hvem vi er. Folk, som står der med i Sikkerhedsgade, er glade for, at det er lavet. DIKU i midten der er nogen, der kommer ud fra Nordjylland, som vi er i gang med at ansætte, og vi kommer til at være sådan en 12-13 stykker andet så længe, som arbejder med natursprogsbehandling. Det vil sige, at vi laver, som jeg siger til familiefester, computerprogrammer, der kan noget med sprog. På den ene. Det her er nogle af dem, vi arbejder sammen med, både industri og forskellige andre. Det er virkelig de ting, som vi lige er i gang med at lave noget. Det er en relativt international gruppe, som arbejder sammen med en masse forskere omkring i verden. Vi har forskellige projekter, som er støttet af forskellige nationale og internationale forskningsråd og fonde. Så det går igennem dem alle sammen. Et meget godt eksempel er et her projekt med Trykfonden, hvor vi laver støttende teknologier til ordblinde. Ideen der er at lave sådan en lille reading, som ordblinde kan bruge til at læse en tekst, hvor de kan markere passager, som de har svært ved at læse. Og maskinlæringsvinklen er så, at vi bruger de her markeringer, udover at vi automatisk simplificerer teksten for den ordblinde, så bruger vi det her feedback til at lave individualiserede modeller for ordblinde, fordi det viser sig, at ordblindes læsevanskeligheder er meget individuelle, og svære ligesom at generalisere. Så det er et meget godt eksempel på et af de projekter, vi har gang i. Natursprogsbehandling er en form for anvendt maskinlæring. Sprog er en lille smule atypisk i forhold til mange datasæt. Men ellers arbejder med maskinlæring, det er noget råd. Der er rigtig meget støj, der er rigtig mange måder at sige det samme på. Og så er det meget tit sådan, så vores input og vores output har en struktur. Altså det er ikke bare et spørgsmål om klassifikation. Tit så har vi sekvenser af ord eller lyde, tekster og dokumenter som er input, og så vil vi gerne lave en forudsigelse, som måske også er en sekvens eller en hierarkisk analyse af en sætning eller et dokument. Så det er lidt sådan en særlig type maskine. Der er inden for natursprogsbehandling en lang række anvendelser, som hvis ikke jeg har hørt om dem, så kommer jeg sikkert til at høre endnu mere om i fremtiden. Det er sjovt at være natursprogsbehandling i øjeblikket, der sker en masse ting. Der er rigtig mange virksomheder, som reklamerer for vores felt i øjeblikket. Store applikationer er sådan noget som question answering for eksempel. Det er en af dem, der er software, som tager et spørgsmål som input og gerne skulle være et svar. Information retrieval har selvfølgelig været her et stykke tid. Maskinoversættelse er også en ting, der har fået løftet med vingerne for alvor. Summarization, automatisk resumering af tekster. Og det er sådan de 6 applikationer, som vi arbejder med. Vi arbejder også med en lang række problemstillinger. Problemer, som føder ind i alle de forskellige applikationer. Og det kan være en usægt engang, men det kan fx være sådan noget som at lave et program, der automatisk kan afgøre, hvilken syntaktisk kategori et ord har i en kontekst. Et ord som beat for eksempel kan være et udsagn som et navnord på engelsk, og afgøre i en bestemt kontekst, om det her er det ene eller det andet, kan være rigtig, rigtig vigtigt, hvis man vil oversætte det til et andet. Det kan også være at finde ud af, om noget er subjekt eller objekt i en sætning, om noget er et navn eller ikke er et navn, om noget er positiv eller negativ anvendelse af en iPhone. Det kan være alle mulige mindre komponenter, som føder ind i de her større applikationer. Jeg vil sige en lille smule om en af de ting, som vi arbejder med, som er multitask learning, bare for at give sådan en fornemmelse. Og det vil jeg gøre i konteksten af det her med automatisk syntaktisk grammatisk analyse af sætninger, altså det at forstå en sætnings grammatiske struktur. Det er en ting, som er ret vigtig, f.eks. sådan noget som identitetsretsen. Det er vigtigt at Google Translate, hvis man skal oversætte en sætning til tysk for eksempel, så er det fedt at vide, at noget er ledsagsord, fordi det er sådan et bunden af sætningen nogle gange. Det er rigtig fedt at vide, at noget er et objekt på japansk, for det siger begyndelsen af sætningen, tror jeg. Og det er 2 eksempler på teknologier, der benytter sig af syntaktisk analyse. Apple Siri er et eksempel på noget, som ikke helt til at benytte sig af syntaktisk analyse, det er grund til den her vildhed. Man bruger at sige, Siri, I'm bleeding really bad, can you call me an ambulance?
hvorpå Siri svarer for navn på en ambulance. Vittigheden her skyldes, at inputtet er tvetydigt. Der er to forskellige syntaktiske analyser af den her sætning, afhængig af om den ene er det, der hedder direkte objekt eller indirekte objekt i sætningen. Og det er ikke en distinktion, som Siri kan lave. Jeg har en tidligere postdoc, som arbejder for Apple, lige nu på at føde noget syntaks ind i Siri. Her er de første 5 ord af en sætning, som er særligt berømt i min verden, fordi det er den første sætning i det, der hedder den engelske Country Bank, som er den ressource, som rigtig meget sprogteknologi benytter sig af i starten. Det kan jeg lige gøre med. Men den anden række her, det er det, der hedder en part-speech-analyse af den her sætning, som er, hvilken syntaktisk funktion eller hvilken syntaktisk kategori har det bestemt ord i den her kontekst. Og her kan I se, at vinklen er et navn, det vil sige navnord. 61 er numeral i lingvistik, old er tillægsord, adjektiv osv. Og det er altså vigtigt ting at finde ud af, hvis man fx skal oversætte en sætning, eller man skal finde ud af, om det kan være potentielt svar på et bestemt spørgsmål. Det er en af de små opgaver, som vi arbejder med i natursprogsbehandling. En anden en, det er det, der hedder partial parsing, som er at blokere de her ord. Den her form for annotation betyder, at der begynder det, der hedder noun phrase, det vil sige navnordsfrase. Det begynder det, at man får en og alle de andre ord er en del af den navnordsfrase. Og bagefter kan der måske begynde en udsagnsordsfrase osv. Det er sådan en gruppering eller en chunking af teksten, som også er afgørende for, i hvilke enheder man kan flytte rundt i sætningen, f.eks. hvis man skal oversætte. Der er et andet lag her, som er fra noget, der hedder combinatorial categorical grammar, som handler om, hvordan de her ting komponerer ind til sætningens samlede syntaktisk. Grunden til at vise jer de her 3 ting, det er fordi, det kræver ikke særlig mange af de her eksempler for at se, at der er nogle korrelationer af de forskellige niveauer af analyse. For eksempel så står der navnord ret mange steder, eller som hedder navnord i alle 3 analyser, og det er på nogle af de samme steder i teksten, og det bliver meget, meget tydeligt, lige så snart man sætter mange steder. Multitask learning handler om at udnytte nogle af de her synergier, og det er en af de ting, som vi arbejder med, fordi det har en masse applikationer i forhold til at lave sprogteknologi, også i sammenhængen, hvor man har mindre data. Der er nemlig sådan en interessant asymmetri i sprogteknologi. Hvis der nu er både at bruge Siri dansk, så ved jeg, at det virker mindre godt, end hvis I taler engelsk, så mange taler noget godt engelsk. Hvis der nu er, der har en skotsk fætter, så ved jeg også, at det er sværere for ham at bruge Siri, end det er for en, der taler amerikansk engelsk. Og der er sådan en masse biases i, hvordan sprogteknologi virker, og det handler som regel om, hvor meget data der er til rådighed. Det meste af sprogteknologi bygger på superviseret læring, det vil sige, det er afhængig af, hvor meget annoteret data, som længden data. Og det vi er interesseret i, og den afhængighed er vi interesseret i at svække i den forstand, at vi kan bruge andre typer af data til at lave bedre modeller. Og en af de måder, vi kan gøre det på, er via multitasking, hvor ideen er at udnytte de synergier, der er mellem de forskellige tasks, som vi har. Det vil sige, at hvis der er en eller anden opgave, som vi godt kan tænke os at løse, f.eks. at lave den her form for analyse, som man laver i combinatorial categorical grammar, men vi ikke har særlig meget data, så kan det være fedt, hvis vi kan tage noget af det data, som vi har på en masse andre opgaver, og bruge det i stedet. Eller tage noget annoteret data på tysk, hvis man kan bruge det, og ligesom lave en eller anden transfer af de modeller, som vi kan inducere derfra. Og jeg vil have min slide her, som jeg gerne ville have gjort her, det var at farve hjælpe som et eksempel på, at det her det er sådan en task, hvor fordi det er en lille smule lettere at analysere det her, så har vi rigtig meget mere data, når det gælder den her fix tagging, end en mere komplet syntaktisk analyse. Det vil sige, multitask learning kan være motiveret af dels, at der er de synergier mellem opgaver, dels at der er nogle opgaver, til hvilke vi har nogle problemer, til hvilke vi har meget mere annoteret data end til andet, og det kan vi godt tænke os at udnytte for bedre at kunne modellere de andre niveauer af sproglig analyse. Rigtig meget i natursprogsbehandling i dag er maskinelæring, og rigtig meget af det er deep learning i øjeblikket. Det her det er en struktur, som er overhovedet ikke pointy. Det er noget, der hedder deep bidirectional LSTM, long short-term memory networks, som vi bruger en hel masse. Det jeg gerne ville vise, det var, at for alle de her 3 opgaver, som jeg lige har vist jer, der bruger vi sådan nogle af de samme ting.
fordi de virker rigtig, rigtig godt. Og intuition bag multitasking, det er, at vi måske også kan få trænet nogle af de samme modeller til at lave de her opgaver og dele af de her netværk mellem de her opgaver. Så ideen er, at vi bruger de samme modeller, samme neurale netværk til at lære flere forskellige opgaver på en gang. Og en del af de her parametre, som vi estimerer for data, dem deler vi mellem de her forskellige opgaver. Det vil sige, at parametrene ligesom får lov til at blive justeret og tilpasset forskellige opgaver. På den måde så opnår vi den her synergi meget kort fortalt mellem de her forskellige opgaver. Og en af de ting, som vi har eksperimenteret med, er hvordan man gør det bedst. Så meget, meget kort fortalt, hvis der nu er en husk, så kan man bare netværk. Så det vi gør, når vi træner dem her, det er, at vi samler der forskellige problemer, som vi godt kan tænke os at løse, og så laver vi sådan en before pass gennem det neurale netværk, beregner en gradient og laver back propagation. Ude i det alleryderste niveau af de her neurale netværk har vi nogle classifier function og classification function, som er task-specifikke, men hele den sådan skjulte del af netværket er delt. Det er en meget, meget simpel måde. Og intuitionen bag at gøre det er, at vi kan udnytte det, at vi har mere data for nogle tasks end andre. Vi kan udnytte de repræsentationer, vi lærer af data i det neurale netværk på tværs af task. Og multitask learning er også en måde, man kan undgå overfitting, som især er et problem for de her sprog og de her domæner, hvor vi har meget, meget lidt data. For eksempel dansk, engelsk, Twitter eller skotske fælder, der er væsentligt mindre annonceret data for skotsk engelsk end der amerikansk engelsk. Og det vil sige, at der bliver overfitting et rigtig stort problem, fordi der er meget rigtig data. Og der kan man bruge multitask learning til at regularisere vores data. En af de ting, vi arbejder med meget kort, er at eksperimentere på de her måder, som vi kan lave i at dele de her skjulte lag i netværk, så de reflekterer kompleksiteten af de lingvistiske opgaver. Hvis jeg husker den her slide, jeg starter med, så er der, svært at se der, men så er der et forskel på de her forskellige administrationsniveauer i forhold til, hvor komplekse det ser ud, også bare sådan intuitivt, når I kigger på det, uanset om vi ved noget om lingvistik eller ej. Vi er oppe i den række, der hedder Current Speech, er sådan den første ordens label, så den forstand af det diskrete kategorier, hvor der er en komposition, som er højere orden i det nederste lag. Og det er så meget groft sagt en af de intuitioner, vi har forsøgt at arbejde med. Og ideen bag det, vi har gjort, det er, at når vi laver de her netværk, som skal kunne alle mulige ting, så kunne det være fedt, at kompleksiteten af de her opgaver bliver afspejlet i den måde, som vi træner vores netværk. Og ideen bag lige præcis det, som jeg præsenterede i dag, var at bruge de inderste lag i netværk til at løse de simple opgaver, og de yderste lag til at løse de komplekse opgaver. Det er en meget simpel intuition, så i forhold til figuren før ser sådan her ud. Altså, hvis part B til den her simple opgave, så laver vi det der også deep supervision. Vi træner de inderste lag til de lette opgaver og frigiver noget ekspressivitet i det neurale netværk til de mere komplekse opgaver. Som er sådan et meget, meget simpelt eksempel på, hvordan et lingvistisk sådan indsigt, en lille smule humaniora, kan gå ind og kvalificere de her modeller, som er rimelig standard deep learning. Det har vi lavet en masse eksperimenter med, og den korte historie der, det virker rigtig godt, og det giver nogle bedste resultater, man overhovedet har inden for syntaktisk analyse af engelsk. Så baseline her er, at der ikke er multitasking, træner en model til hver task. Multitasking beneder MTL er, at man deler hele netværket, bortset fra de her classification functions til det yderste niveau, og cascaded learning her svarer bare til, at man superviserer de relativt lette problemer på de eneste lag af neurale netværk. Den her del af det springer over. En af de ting, som vi har været interesseret i, det er om de her lingvistisk motiverede neurale netværk regulariserer lige så godt, altså om de bliver mere prone to overfitting, fordi vi frigiver mere ekspressivitet i det neurale netværk til de opgaver, de mere komplekse opgaver. Og en måde, man kan beregne det på, er ved at se, hvor gode er de til at finde støj. Altså hvis vi nu føder de her netværk med støj, hvor gode er de til at modellere det, fordi hvis noget det kan modellere støj, så er det prone to overfitting på en måde, som vi ikke har lyst til. Og en af de rigtig, rigtig gode nyheder, det er, at selvom man laver den her delte supervision kun på de inderste niveauer i neurale netværk, så regulariserer det den.
Jeg vil godt nævne en anden ting, som vi har brugt multitask-learning til, som er lidt mere interessant i de her sådan abstrakte lingvistiske analyser. Nemlig i konteksten af det her projekt om at automatisk simplificere tekst, for folk har svært ved at læse. Når vi lærer de her modeller, som også er sådan nogle sekventielle modeller, som tager en kompleks sætning og forsøger at forkorte den, så den bliver lettere at læse, men samtidig grammatisk, så har vi meget, meget lidt data. Selv på engelsk findes der utrolig lidt data, der er utrolig få mennesker, der gider at sætte sig ned og tage en kompleks tekst og simplificere den. Så der findes meget, meget lidt data derude. Så vi er interesseret i, at vi finder nogle andre datakilder, som vil give os lettere adgang til det her, også på sprog, hvor der slet ikke findes noget. Og en af de ting, som vi arbejder med, det er eye tracking. Det er, hvis der er nogen af jer, der har set Kasper Hornbæks eye tracker ude på hovedet, så er det relativt komplekst. Selvom man sætter sig på en skærm, man skal sidde stille til tid, og så skal man indstille en masse parametre, og så kan man sidde og læse noget tekst, og så kan man optage, hvordan øjnene flytter sig, mens man læser. Men i højere og højere grad, så bliver eye tracking noget, man kan gøre på en laptop eller på en smartphone. Så det er data, som bliver mere og mere tilgængeligt. Og grunden til, at vi er interesseret i det data, det er fordi, at når man simplificerer en sætning, så handler det om at fjerne det i sætningen, som er svært. Det der er svært at læse. Og når vi bevæger øjnene hen over en tekst, så fokuserer vi på det der er svært at læse. Og vi vender tilbage til det der er svært at læse. Så vi har sådan et indirekte signal, som kan give os noget delvis solution. Så det vi har gjort, det er, at vi har brugt de multitask-learning arkitekturer, de her dybe netværk, til samtidig med, at vi har forsøgt at lære at komprimere sætninger, og simplificere sætningerne, så også forudse, hvor folk kigger hen, når de læser sig. Og det, som vi kan se i den her bar chart, som vi også er svært at læse, det var altid os. Vi er altid højst. Det man kan se her, det er tværs af mange forskellige benchmarks, så bliver det markant bedre. Så det er gode nyheder, fordi det er data, som vi lærer. Kort så er det sådan et space, som vi er ret interesseret i lige nu, og har søgt om en masse penge til at arbejde videre med. Og noget af det, som man kan kigge på her, det er mere avancerede måder at have samspil mellem de forskellige netværk. Lige nu der deler vi bare en masse lag. Jeg ser en masse data gennem samme parametre, men man kan have alle mulige sådan blødere måder, hvor de netværk regularisering er på, som er separate netværk på forskellige tasks, men en eller anden constraint. Der har rigtig meget maskinlæring, så den her sådan regularization term, som sørger for, at modellerne ikke bevæger sig for langt. Det er en ting, vi kigger på. Vi kigger også på optimale måder at kombinere hard og soft parameter sharing, som er et NLP-problem, men som man kan approximere på meget gode måder. Og så kigger vi på alle mulige andre anvendelser af det her. Blandt andet, det vi er mest interesseret i, det er at udnytte data fra et sprog til at modellere det. Det har været en stor del af det, vores ESC Starting Rank projekt handler om. At se, om vi kan lave sprogteknologi for de sprog, hvor vi ikke har noget data, ved at udnytte, at vi har data på en masse andre sprog. Og igen er en af de måder, vi tilgår det på som multitask learning. Og vi har blandt andet lige publiceret, lagt ud en masse parser for mere end 300 eller 400 sprog, eller sådan noget, som er meget mere, der fandt i foran. Ved forskellige teknikker, som jeg overhovedet ikke har tid til at fortælle om. Men det er meget tid til at fortælle om, så det er meget, det er virkelig spændende. Det har jeg ikke tid til.